Hej og velkommen til denne hurtige guide til installation og scan af din PC med Malwarebytes malware scanner. Jeg har skrevet her virus scanner i situationstegn. Det er fordi at Malwarebytes scanneren jo som sådan ikke er en virus scanner, men en malware scanner. Men i bund og grund er det faktisk sådan mere eller mindre det samme. Malware dækker lidt bredere end virus gør. Men Malwarebytes er en gratis scanner, som du kan med held kan bruge til at scanne din PC og fjerne sådan noget rigtig træls malware, du har fået ned på maskinen. Det er ret let at gå til, og vi vil simpelthen tage det step by step her, så du ligesom kommer hele vejen igennem. Hvad er det, vi vil gennemgå her? Du har måske grund til at tro, at du har fået en virus. Det kan også bare være, at du vil være helt på den sikre side og gerne vil scanne for at være sikker på, at du ikke har. Du har måske også opdaget, at du ikke har antivirus installeret. Så vi downloader og scanner en PC med Malwarebytes scanneren. Og vi downloader og installerer Microsoft Security Essentials, som er en antivirus, du kan hente ganske gratis fra Microsoft, som er ganske fortrinlig. Så jeg synes da bare, at vi skal hoppe over på PC'en her og prøve at få kigget på det. Det første vi skal have gjort, det er, at vi skal have hentet den her malware scanner, der hedder Malwarebytes. Og det gør vi ved at skrive heroppe malwarebytes.org. Der er links sidst i den her screencast, så der kan I læse alle linksene, hvis I kommer i tvivl. Så kommer man ind på en side, der ser nogenlunde sådan her ud, og det er jo relativt enkelt, hvad det er, vi skal downloade nu. Se, den side I så kommer ind på kan godt være meget forskellig, fordi det er sådan, at Malwarebytes, de har ikke selv filen liggende, så de henviser egentlig her, kan vi se, de har henvist til CNETs download tjeneste. Der er også noget, der hedder Major Geek, og der er forskellige ting. Og for det første vi kan se her, det er jo, at den er jo helt galt, fordi den foreslår, at vi er på spansk. Og det er jo helt galt, så lad os lige starte med at skifte til engelsk. Og her er den faktisk ret simpel at forstå, at det er den her, vi skal downloade. Men man skal passe meget på de her sider, fordi hvis vi kigger herover, står der lige pludselig noget andet, start download til noget antivirus eller andet. Men hvis vi kigger op, så er det faktisk en reklame. Og det ser man tit på de her sider, at der er plastret til med reklamer. Og hvis man trykker på det forkerte link, så er det faktisk det forkerte, man downloader. Så man skal lige være meget opmærksom på, at det er det rigtige, man downloader. Og her er det som sagt sådan relativt simpelt. Der er en stor knap her, der står download now, og det står nogenlunde sammen med Malwarebytes, og der står ikke noget med reklamer, så det er den her, vi skal have hentet. Og vi kan se her igen, kommer der flere reklamer. Og så siger den nu heroppe, at den har for at beskytte os, bla bla bla, så vi skal klikke her for at downloade. Yes, tak, det gør vi. Og den vil downloade den, og vi siger gem, og vi siger bare lige for sjov skyld, at vi vil gemme den på vores skrivebord. Og den blev færdig med at hente, så vi lukker ned her, og vi har installationen her. Vi starter installationen op, det er i orden, og vi tjekker hen til Malwarebytes. Ja, det ser rigtigt ud. Hvad sprog vil vi gerne installere den på? Der er jo simpelthen et hav af sprog her, og mens enten om den ikke også findes på dansk. Lad os da tage den på dansk. Ja tak, jeg accepterer aftalen. Ja. Og ja,
ja. Ikon på skrivebordet, ja tak. Og ja, installere. Og installationen blev færdig. Den foreslår, at vi scanner med Malwarebytes anti-malware, og vi kører anti-malware hjem. Det lyder jo alt sammen meget fornuftigt, så lad os gøre det. Og se det den gør her, det er, at den starter med at hente opdateringer ned, så den har de nyeste virus- og malware-definitioner, så den kan finde alle de nyeste viruser. Og ja, det lyder fornuftigt. Og se, her kommer så noget interessant, at du kan prøve den fulde version af programmet, og der foreslår jeg, at medmindre det er noget, du har tænkt dig at købe, hvilket ikke er nødvendigt, så afvis den her, fordi ellers så får du installeret nogle ting, som du måske ikke har brug for, og som egentlig bare vil irritere dig bagefter. Så mit råd er afvis denne her. Det du skal huske at gøre en gang imellem, det er, at hvis du starter den her op, nu har du installeret den på din PC, og hvis du starter den op sådan en gang imellem, så skal du, når du har startet den op, lige gå ind og køre en opdatering her. Det gør du simpelthen ved at gå ind og manuelt klikke. Og det er fordi den gratis version, den opdaterer ikke altid sig selv, så der skal du også lige huske at gå ind og opdatere den en gang imellem, inden du scanner. Og jeg vil foreslå, at man udfører en fuldstændig scanning, fordi det er altså absolut det bedste, men det tager enormt lang tid. Så lige for den her test vil vi bare udføre en hurtig scanning, og jeg har faktisk lagt noget snavs på min maskine her, så vi skulle faktisk gerne finde et eller andet. Jeg gør lige det, jeg pauser optagelsen her, mens den scanner, og så kan vi lige se resultatet bagefter. Og så blev den så færdig med at scanne. Jeg blev desværre lige nødt til at stoppe scanningen og starte den igen, fordi det var lidt svært at få den til at finde nogle onde programmer. Lad os prøve at se, hvad den har fundet. Det kan vi gøre ved at trykke vis resultat her. Og så kan vi så se, at jeg har lagt nogle filer hen her, som jo så rent faktisk er nogle ubehagelige filer, og vi kan se, at Evil Program og Evil Program, den har fundet 3 af dem. Og det man så gør i det her tilfælde, det er, at man siger fjern det valgte, og så vil man simpelthen gå ind og rydde op, og så får man sådan en rapport her, hvor man kan læse lidt om, hvad der er sket. Og så siger den, at den skal genstarte, for at det behøver vi nu ikke, så det stopper vi bare. Det der så er vigtigt, når man har gjort det her, det er, at du genstarte din computer, og så kører du scanningen endnu en gang. Og det gør du simpelthen for at være 100% sikker på, at alt er blevet fjernet. De her virus og malware, de har en grim tendens til, at de kan gemme sig alle mulige steder, og hvis du fjerner dem, jamen, så dukker de op igen. Så du kører den igen, og altså, som sagt, jeg anbefaler en fuldstændig scanning. Det her, det var sådan set kun for at demo. Så det var Malwarebytes anti-malware scanneren, som er rigtig god. Så skulle vi kigge lidt på at installere noget antivirus også. Og det gør vi ved at gå ind i din browser. Du går på Google. Så søger du på Microsoft Security Essentials. Det kan vi se, det foreslår den allerede her. Og så kigger vi her, Microsoft Security Essentials. Jamen, det lyder rigtigt. Lad os hente den. Og ja, den blander det lidt på engelsk og på dansk. Hvad hedder det nu? Det er en engelsk version af Windows, jeg kører på her, men ellers jeg vil faktisk tro, hvis man skifter her til Danmark, at så får vi den på dansk. Ja tak, og det er jo det, vi gerne vil. Og ja, det er fint. Vi vil gerne gemme på skrivebordet. Og den blev færdig med at hente den, og vi siger lige luk til alt det her. Og lukker internetbrowseren også. Og så har vi
installationsprogrammet her. Det starter vi op. En ting, der er vigtigt, du skal huske på, hvis du installerer antivirus her, det er, at hvis du allerede har antivirus installeret, så er det en god idé at afinstallere det først, hvis du har et andet produkt installeret. Det kan være Norton eller noget andet, der er fuldt med computeren. Det skal du simpelthen gøre, fordi det er ikke nogen særlig god idé at have flere antivirusprodukter kørende. Det vil simpelthen sløve din maskine utrolig meget. Nu så vi her, at jeg bare lige hurtigt klikkede igennem, og det er måske lidt forkert med sådan, når vi er ved at lave en guide her, men det er simpelthen bare næste, og så kører du installationen igennem. Og nu pauser jeg lige her indtil installationen er færdig. Og så nåede vi til slutningen her, hvor den fortæller os, at nu har den jo fuldført guiden installation af Microsoft Security Essentials, og at du skal genstarte computeren for at være sikker på, at det hele er gået rigtigt til. Det gør vi, og så pauser jeg lige, imens vi genstarter computeren. Godt, og så blev computeren genstartet, og umiddelbart kan man jo ikke se nogen forskel, men hvis man klikker hernede, pilen op, så kan vi se, at der er kommet et nyt ikon her, og vi kan da se, at den er allerede gået i gang med at opdatere. Lad os prøve at kigge, hvad der sker her. Jamen, den fortæller os computerstatus i fare. Og der kan jeg så fortælle, at det er jo så fordi, at den version, vi installerede, var jo i internetverdenen en gammel version af antivirusen. Så noget af det første, den gør, når den har genstartet, det er, at den går op og henter nye antivirus kendetegnsfiler og opdaterer sig selv. Og det den jo så egentlig fortæller os lige nu, det er, at jeg kører altså med en lidt gammel version lige nu. Så straks den har opdateret sig selv, så vil den her computerstatus i fare for forsvinde heroppe. Så jeg pauser lige indtil den er færdig, og så tager vi den videre derfra. Og så blev den færdig med at opdatere, og vi kan se, at computerstatus er nu beskyttet. Og noget af det første, den også gør, det er, at den gennemfører en hurtig scanning. Og man kan gå hen her under indstillinger, og der kan man jo så kigge lidt på de forskellige indstillinger, og altså som udgangspunkt vil jeg sige, at standardindstillingerne er fine. Du kan ændre den her hurtige scanning til en fuld scanning. Det vil være noget bedre og noget mere sikkert, men som udgangspunkt er en hurtig scanning okay. Så hvis du ikke ved noget om det og bare vil have noget der virker, så lad være med at rode ved det og sige det er okay. Det eneste du skal holde øje med en gang imellem, det er at du skal gå herned og kigge, og så skal du tjekke, at det her ikon det er grønt. Hvis det bliver gult, så er det som regel fordi der har været et eller andet problem med at hente opdateringer eller sådan noget, og så kan du altså starte programmet manuelt og gå ind og køre opdateringen manuelt, og du kan måske også køre et scan manuelt. Det er faktisk alt, hvad du skal gøre for at fuldstændig gratis have fået antivirus til din computer, modsat det tussedyre Norton eller McAfee eller hvad de nu forsøger at pragte dig på. Det fungerer ikke 100% lige så godt, men 99% lige så godt. Hvis vi så lige hurtigt tager her til sidst, så kan vi jo se de her links og sites, vi har besøgt. Malwarebytes.org, som jeg sagde, det er der, hvor du henter Malwarebytes-scanneren. Google går du på og søger efter Microsoft Security Essentials. Og vil du læse lidt mere om at rydde op efter virusangreb og det lignende, så på den her adresse bit.ly/readmydamnblog1, der er meget mere info på engelsk desværre, men det håber jeg, at du kan få noget ud af alligevel. Tak fordi du kiggede, og held og lykke med antivirusen.